Hej, jeg hedder Katja Serup Clausen, og jeg er festivalchef for den danske madfestival Copenhagen Cooking. De seneste 20 år har København virkelig formået at gøre sig selv til en maddestination, der er anerkendt over hele verden. I dag vil jeg dele 3 tips med dig, der også gerne vil sætte lige præcis din madby på det kulinariske verdenskort. For det første, hyld det lokale, men giv det gerne et globalt twist. De seneste år er København virkelig blomstret med international inspiration, men med udgangspunkt i de lokale nordiske råvarer, så vi har et verdenskøkken, der er unikt lokalt. For det andet, tænk samarbejde og ikke konkurrence. Restauratører, leverandører, kulturinstitutioner, vi vokser og vi lykkes sammen. Den tilgang til partnerskaber og samarbejde tror jeg virkelig har været ryggraden i Københavns succes som madby. For det tredje, innovation er nøglen. For os er et måltid meget mere næring, det er en spiseoplevelse. Vi skubber hele tiden grænserne for, hvad et måltid er og kan være. Og på den måde sørger vi for, at vi hele tiden bevæger os fremad, og vi skaber succes. Vi skaber måltidsoplevelser, der varer ved lang tid efter, at måltidet er forbi. Så til mine svenske kollegaer i madbranchen. Lad os se hinanden som samarbejdspartnere, der deler en passion for at løfte og fremme vores madkultur og skubbe grænserne for, hvad et måltid kan være.